Mit navn er Benjamin Barfod. Jeg er musiker og arbejder sammen med Elin Karbæk, og jeg er yoga-underviser og mindfulness-underviser. Og jeg har arbejdet en del med stressramte, psykisk sårbarhed og beroligelse af nervesystem. Og så for at se, om der er spændinger her omkring kæben. Og se, om du kan blive lidt afspændt. Giv slip. Vi har lavet et koncept, hvor vi kommer ud til jeres virksomhed og afhjælper jeres medarbejdere, både forebyggende og hvis de allerede er stressramte. Vi vil gerne tilbyde et forløb på 5 gange, hvor vi kommer ud til din virksomhed for at få ro på jeres medarbejdere i en stresset hverdag. Der ligger en del forskning allerede, og det danske sygehusvæsen har også fået tilbudt endnu flere forskningsmidler til at undersøge, hvad lyd kan gøre for vores helbred. Kontakt os endelig for at høre nærmere, og så kan vi lave en aftale om, at vi kommer ud til jer.